Hey, Hey. så er vi tilbage. Og vi har en med deroppe. Hvem er det? Det er mig. Mm. Det er Victor. Og hvad er det, vi skal i dag? Vi skal spille noget TNT Games. Og det er derfor, vi har alt det her bag os. Som selvfølgelig er valgt af Victor. Mm. Nå, Altså skal vi mig. til at begynde? Ja. Men jeg tænker, vi tager TNT-tag. Det er sjovt. Er du med? Nå, what? Hvad Okay, hvis du sker har der? TNT på hovedet, så må du... dem, der har TNT på hovedet, dem må du ikke blive sådan taget af. Jeg har en Og hvis du TNT. selv har en på, Jeg har en TNT. så skal du finde en eller anden og klikke på den person. Med hvad? Hvad for en slags klik? Bare musen. Altså sådan, ikke den der team-klik, men sådan slå-klik. Du mener venstre klik. Yes. Og så får du TNT'en væk fra hovedet. Jamen, jeg har en... Og hvis du ikke når at få det væk, så... så dør du. Altså, så bliver du sådan sprunget ud i luften. What? Jeg kan ikke få den på ham. Du er blowed up, så du død. Jamen, hvad fuck sker der for det der lort? Det er sådan, Jeg det er synes, sådan du har en til. Må jeg ikke lige spille den her færdig så? Altså, vi spiller lige den her færdig. så synes jeg, vi skal spille noget andet TNT. Så kan vi spille Wizard. What? Ja. Nå. Kan du se mig? Mhm. Jeg er OP også. Jeg har ikke engang været, hvad hedder det? Jeg har ikke engang været fanger endnu. Fanger? Du kan Det er godt... det hedder. Du ved godt, du har speed på. Ja. Jamen, Victor, hvorfor tror du ikke, jeg ved sådan noget? Det er som om, du tror, jeg er nybegynder. Åh! Nej! Hold. Shit. Nej, pik. Snak ordentligt. Undskyld. Er du død? Ja. Nej, den der. Okay, jeg har en god en. Du kender det vel, TNT Run? Nej, ikke rigtigt. Lad os bare sige, lad være med at sådan stå bag andre. Det jeg er faldet ned. Jeg ved nu godt, hvad der er. Ja, jeg har set det før. Nej, jeg er faldet ned. Ja, jeg faldt længere ned også. Nej, Nej! Ej, jeg faldt næsten helt ned. Nej! Ja, nederste lag er jeg på. Ej, det er jeg også. Jeg er på nederste lag. Hvor er du?
Fuck, mand. Ah, nej, jeg faldt ned. Nej, jeg lever endnu. Wow. Shit, Thor. Prøv lige at se det her. Du er heldig, hvis du vinder nu. Det kunne man godt tro, jeg sådan gjorde, fordi at... Prøv lige at se, hvor lidt... Vandt jeg? What? Du vandt? Jeg er nede på nederste lag. How the fuck could I win? Hvordan kunne jeg vinde det der? Skal vi tage sådan en runde mere? Det er vi nok. Jeg skal tage PvP run. Det samme. Ja, TNT run. Og det her, det er også et større map den her gang. Det her game, det bliver det sidste for den her video. Ja. Lad være med at løbe sammen med alle andre. Ja. Er du allerede nede? Nej. Det er også parkour skills. Fuck, jeg fandt noget. Og lige så du ved, dem har jeg så mange af. Det dummeste man kan gøre, det er at rende bagved en. Det har du. Nu har du altså også sagt det 30 gange. Ja, sorry. Min tak med dommerne. Nej. Jeg faldt 2 lag. Jeg er nede på sidste lag, og jeg er faldt ned. Rip. Bror, Hvad? vi tabte. Rip. Jeg tror, hvis du faktisk bare sådan hopper lidt rundt, sådan lidt det samme sted, så sådan, sker der ikke rigtig noget. Jo, det gør der. Især lige når den er lidt dårligt til at load. Jeg er ved anden sidste lag. Ja, jeg ved dig, Victor. Sidste lag. 12 personer igen. Mike, er der nogen, der sådan der? Mike, hvorfor skrev du? Tror der er nogen, der sådan er højt op. Mike. Hvad? Hvorfor skrev du i chatten? Hvad skrev han? Han skrev dag. Kom nu, Victor, parkour skills. Wait. Se, Thor, det var parkour skills. Tror du snyder, hvis du begynder at lave lidt parkour i det her, fordi de falder ikke ned. Se der! Nej! Hvis jeg bare havde holdt ud lidt længere. Nå. Det var alt for den her gang. Nej, vi skal sgu da lige... Slap af. Det var alt for den her gang. Og ses. Husk at like og subscribe til Thor. Ja, det er rigtigt. Og så ses vi næste gang. Skriv i kommentaren, hvis I godt vil se mere til mig. Ja. Farvel. Hej.